Jamen, jeg tror egentlig, det jeg får allermest ud af det, det er at, øh, det er at gå på mod til, at, at, at det her, det kan man godt. Det giver mig mulighed for også at udtrykke mig på min måde omkring mit firma. Altså, når det er mig, der redigerer det og klipper det sammen, så får jeg mulighed for at sætte mit præg på og sige, det er, den, det er det her billede, jeg gerne vil tegne. Hvis jeg får det lavet professionelt, så kommer det måske til at se professionelt ud, men det er ikke sikkert, at det hele giver øh, lignende det billede, som, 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 jeg selv kunne lave. Altså, det giver ikke det der... Øh, og jeg synes også, at for mig, der gør det ikke noget, at, at videoen, den er... Den kan man se på, at det er ikke en professionel, der lavet den her. Den klipper lidt hårdt nogle steder, og, og, og det synes jeg ikke, man skal sidde og nuse for meget med. Man må, godt, man må godt, kan se, at det er, øh, det er ikke en professionel, der lavede det her. Det er budskabet, der skal ud. Filmskole for Selvstændige, den, den gav mig det der indtryk, at jamen, det her, det kan jeg godt. Altså, det, det har jeg, er mulighed for at lære. Jeg mulighed for at opnå det. Det er også til at komme til rent prismæssigt. Og, øhm, både udstyret og kurset og det hele i sig selv.